Hej Henrik. Hej Mariette. Du er travlt. Ja, det går stærkt nu med ukrudtet. Der har været regn, og så kommer solen nu virkelig, så det banker jo op af jorden altså. Ja. Og der skal til at gang i alting nu. Det er ved at være tid til at så og få... Ja, altså vi har sat løg og sået nogle gulerødder. Ja. Nogle af de tidlige ting. Ja. Det har vi fået i jorden. Ja. Men nu kan vi sådan set så det hele. Okay. Sådan noget som bønner. Det våger vi nu. Okay. Det er lidt koldt om natten, men altså de næste par dage er det ikke koldt om natten. De skal bare i gang. Ja. Og det er sådan, at når man sår frøene, så stiller de jo nogle krav til jordbunden. Det skal ikke være for koldt. Okay. Og heller ikke for fugtigt, fordi frøene skal bruge ilt for at spire. Men det kan vi snakke om, når vi kommer derover. Ja. Hvad skal vi så? Vi har jo nogle frø herovre. Vi sætter dem i vandkanden. Skal jeg holde den der? Jo. Der er nogle solsikke. Ja. Og så tager vi nogle bønner. Ja. Det er altid godt. Det er virkelig fint. Ej, kunne være bønne. Ja. Og så gulerod. Som jeg sagde, så har vi sået nogle. Men det er meget godt at så dem i flere hold. Så man hele tiden har friske gulerødder, okay, der lige har størrelsen, man skal bruge. Godt nok. Jeg kan se det økologiske. Det er økologisk, tror jeg. Hvad er forskellen? Jeg mener, når det er frø, så kan det jo ikke være særlig økologisk, eller hvad? Altså, i princippet er der ikke den store forskel på økologiske eller ikke økologiske frø. Men jeg vil sige, at vi støtter alle kræfter, der arbejder for, at det skal være mere økologisk. Det vil sige, at vi skal også støtte dem, der producerer frøene et eller andet sted på nogle marker. Altså, hvis vi ikke tænker over det, så kan vi jo være med til at fremme ikke-økologisk dyrkning. Okay. Så derfor gør vi, hvad vi kan for at fremme dem, der er økologiske. Spændende. Hvad skal vi starte med, Henrik? Jo, vi starter med solsikkerne. Okay. De store. De skal jo ikke stå på marken. Altså, man kan jo sagtens have dem på marken og bruge dem som læhegn og sådan noget. Ja. Men altså, vi har dem inde i gården, oppe af bygningen. Okay, lad os gå derhen. Skal jeg tage vandkanden, eller? Ja. Det gør du. Men herover der får de også en masse sol. Det er et godt hjørne her. Ja. Hold da op. Det er noget med, at det er tradition her på skolen, at der står solsikker her. Jo jo. Og så kan man selvfølgelig sige, at vi skal have sædskifte, så jorden ikke bliver træt af, at man dyrker det samme hele tiden. Men der er kompost en meter ned her, så de har nok at leve af. Okay. Det er vi ikke bange for. Det vi kan være bange for, det er, at når vinden vender, og det blæser hen i gården, så kan de nemt dingle i stykker, de nye små planter. Sig mig en gang, er det en gammel stup, der står der? Det er faktisk fra sidste år. Ja. Okay. Vi har lavet den stå så længe som muligt, så der var lidt frø til fuglene her i vinter. Ja. Lav sådan en hul der. Det må være meget godt, 5 cm eller sådan cirka. Ellers, hvis man er lidt i tvivl om, hvor dybt de skal plantes, så kan man altid få oplysninger om det bag på frøposen. Ja. Det er helt fint. Ja. Den her type, de er helt hvide, og det er fordi, jeg bad om at få den største, de havde. Ja. Ellers så plejer der at være sådan nogle sorte striber på. Okay. Han sjover ind, det er uden skæld. Nå. Ja. Så gør vi jo det, vi lægger et par stykker hver sted. Nu tager vi den med der ser mærkeligt ud. Ja. Så siger vi, der. Og altså, nu kommer der så 3 planter, hvis vi er heldige. Okay. Men en af dem er meget kraftigere end de andre. Okay. Så vi piller selvfølgelig bare de dårlige væk. Ja. Så siger man normalt, er hvad nu det siger. 50 cm mellem planterne, så er vi herovre. Du sætter dem lidt tættere. Vi sætter dem lidt tættere, ja, så kan vi bøje dem ud til siden. Men Simon Gard, folk kan jo ikke lige dyrke sådan nogen ned i deres stabile, vel? I har jo lagt jord ned, for at de kan gro, ikke? Jo. Så det er ikke noget problem. Altså... Hvor dybt har du lagt jord ned? Cirka en meter ned er der jo fin kompost. Okay. Og det... Det skal man altså sørge for, at de har noget godt at gro i. Altså nu er det ikke normalt sådan krævende, men vi skal lige have en chance med rødderne. Hvis nu der havde været fine træer for eksempel, så kunne de sagtens stå i sådan noget italiensk beton her. Så skal det nok komme. Ja. Nu har vi jo slæbt vandkanden med her. Nemlig. Skal de vandes? Meteorologerne har lovet 23 grader i dag, og jeg tror faktisk allerede, at vi er deroppe. Har følelse, som om der er 25 grader lige her. Ja. Jeg har ellers hørt noget om, at det skal lige skal stå og sætte sig lidt, før det bliver vandet, men det er ikke rigtigt. Du vander altså, det, det kan man godt det sige.
det er sådan en skøn sag, fordi jorden her, den er altså godt nok tør herinde ved huset. Så jeg tør ikke løbe nogen chancer. Jeg vil give dem så meget. Altså, som I så var jorden jo meget porøs, det vil sige, at det klasker ikke sammen. Nej. Hvis nu det havde været sådan en lerjord, og det klaskede sammen om frøet, så kunne det godt rådne i jorden alligevel. Okay. Skal vi gå over på vejen? Ja. Men du har allerede sået en masse dernede, Henrik? Jo, altså, som jeg sagde, gulerødder, de... nogle gange kan det være lidt længere om at spire. Så dem sætter man tidligt. Så kan okay. man selvfølgelig risikere ukrudt at vokse op omkring den, men altså... Det er igen sådan en skøn sag, man må føle sig lidt frem. Hvis det virkelig skal give udbytte, så gør man som jeg sagde før, at man planter dem eller sår dem i hold. Og løg for eksempel, dem skal man sætte så tidligt som overhovedet muligt. Nu kan du se, når vi kommer over på marken her, de løgrækker, vi har sat. Hvor mange forskellige ting skal du have derovre? Altså, man kan sige, at på den gode, fede jord, vi har her, der kan vi dyrke alt muligt. Selv kål, som ikke har så godt af mosejord. Men vi må prøve at begrænse os lidt, så vi producerer noget til vores egen kantine her på Pilemøllevej, og så kantinen oppe ved Kirkebjerggården. Ja. Og der producerer vi så noget som løg, ja. Hvor altså, den er nem at have med at gøre, den afgrøde. Vi sætter løgene, og så skal vi holde nogenlunde rent mellem rækkerne, og så får vi flere hundrede kilo ud af det. Hold da op. Der er også et pænt stykke jord her. I kan se, at vi er begyndt at sætte rækkerne her. Det er almindelige løg. Ja. Og de står. Der er en gangsti der. Kommer ja. Der også her igen. Og så har jeg tænkt mig, at vi simpelthen sløjfer gangstien nu og så gulerødder der på et senere tidspunkt. Okay. Her kommer der gulerod. Ja, kan jeg se. Det er jo almindeligt kendt, at hvis man sår gulerødder imellem løgene, så kan gulerødernes duft skræmme løgfluerne væk, og løgenes duft kan skræmme gulerodsfluerne væk. Aha. Så man ikke får så mange orm i gulerødderne. Ja. Så man bevarer det økologiske, så man er fri for at sprøjte. Vi lader naturen prøve at klare det. Har du mange år, du dyrket økologisk i mange år, har du haft nogle problemer med, at grøntsagerne simpelthen har været ødelagt af angreb osv., eller får I udbytte? Altså, vi plejer at få et ganske pænt udbytte herovre. Og det er, altså vi har haft nogle problemer med spidskål og salat og sådan noget, hvor det lige pludselig var totalt inficeret af larver. Så har vi så gjort det, at vi har sat flere hundrede fuglekasser op, for at få mejserne til at tage de larver, der kommer. Ja. Og der er det sådan et blåmejsepar, eller et musvitpar, de kan tage 20 kilo larver i løbet af en sommer. Og, det er jo meget godt. Altså, hvis du forestiller sådan 20 kilo larver i nogle hvidkålshoveder, de kan hurtigt blive renset. Ja. Og de hænger så her i træerne. De er lidt svære at finde nu, men altså, I kan jo prøve at gå tæt på med kameraet. Ja, vi kan jo høre dem, når de pipper. Ja. Ja, skal vi... er det der er sat af til os, eller hvad? Der er sat af her. Derovre? Ja. Ja. Her har vi den sidste række gulerødder. Ja. Og så tager vi lige en række løg der, og så løg for resten også. Okay. Altså, man kan godt lave sådan skiftevis gulerødder, løg, gulerødder, løg. Men det skal nok fungere alligevel. Okay. Hvad vil du have nu så? Så tager vi simpelthen gulerødden til at starte med. Det er gulerødden. Og så vil jeg bare lave et lille stykke. Så sår vi bønner bagefter. Ja. Men jeg er spændt på at se, hvordan du gør det. Ja. Vi tager simpelthen hakkejern her. Og så laver vi en lille rille. Det er meget godt at gå tæt på snoren. Det er jo dejlig jord, Henrik. Den virker løs og lækker. Ja, det er simpelthen om at være. Den er også lumsk, kan man sige, fordi hvis det nu har regnet en uge, så bliver det altså noget værre og klister. Hvornår skal man egentlig så det her? Skal det være sådan lidt tørt, eller må det godt være fugtigt, som det er nu? Hvis det nu er tørt, lad os bare sige, at det virkelig var tørt og støvende, så laver man rillen der, og så tager man vandkanden. Okay. Så vander man lige ned i bunden af rækken. Aha. Too high. Ja. Jeg finder lige frøene til dig. Det ligger her.
Og som I kan se, så er der altså meget, meget små frø. Kan I se dem her? Ja, de er små. Og de skal faktisk kun 1 cm ned. Hvordan nu det? Jo, vi lader bare være med at dække al jorden på. Det er meget godt, der står nede i rillen, når vi skal til at luge. Og så drysser vi simpelthen bare. Og det skal jo være tyndt, fordi man skal jo tænke på, hver eneste af de der små frø. Det er til en gulerod. Det er til en gulerod, ja. Og det er sådan et par centimeter over til det næste. Eller jeg kan 3. godt se, der begår jeg en fejl, når jeg så, jeg hælder jo bare i. Se, det kan man jo lave en hel mark af, sådan en brev her, hvis det skulle være. Og se, hvor tyndt det er. Man kan næsten ikke se frøene, men vi ved, de er der. Og så har vi jo marken dernede af, så siger vi, ja, til store haver. Så har man en såmaskine. Ja. Og det kunne vi da gøre. Skal vi lige lad os have såmaskinen. Lad os hente den. Sådan. Jeg har støttet foden op. Det er en meget enkel konstruktion. I kan se, det her hjul kører rundt med en lille drivrem. Trækker det op her. Og så sidder den her hvide plade derinde. Hvor der er små huller. Hvor frøene, gulerodsfrøene dernede, de bliver så trukket med af de der huller og de der kanter. Og kommer ned igennem den trakt der. Og bliver så lagt ned i jorden. Så skal vi have dækket jorden bagefter. Jamen det gør den her lille kæde. Okay. Og hvis ikke den gør det, så kan vi gå efter. Men altså. Og den sørger simpelthen for, at frøene bliver fordelt ordentligt. Ja, for det passer meget godt med afstanden af hullerne. Hver gang der kommer sådan en forbi, så river den lige 1-2 frø med. Lad os se, hvordan den virker. Det er spændende. Skal jeg helst kunne køre lige med den? Så. Det er sandelig blevet varmt. Ja. Ja. Nu mangler vi jo bare at få dækket det der til, Henrik. Det var lige det første stykke der. Men altså, som jeg sagde, er den jo god i den store have. Man kan også slå sig sammen et par stykker og anskaffe sådan et apparat her. Ja. Hvad koster sådan et? Den koster 1000 kroner. Okay. Så hvis man er en kolonihave eller en eller nogle forening af nogle naboer, ja. Så kan man jo bare splice til den. Og dækker vi det lige her. Og der kan man selvfølgelig bruge en rive eller hakkejern, som jeg gør her. Og nu er det godt nok lidt klumpet der, som I kan se. Og vi skal passe på, at fuglen ikke finder frøene. Det vil jeg sige, der skal man prøve at ikke få dem for dybt, fordi vi skal jo gerne have dem op i år, ikke også? Sådan. Det skal nok komme. Så. Og ikke noget med at trampe til eller noget. Der skal være luft til frøene. Okay. Og så den fugtighed, der ligger dernede nu. Og derhenne, det skal nok komme. Godt, så er det bønnerne. Så er det bønnerne, det ja. Det sidste, vi skal så i dag. Og der har jeg tænkt mig, at vi skulle lave et lille stykke her. Vi snakkede om, at vi kunne have løg og gulerod og sådan skiftevis. Ja. Men det er nu meget rart at have bønnerne i nærheden af køkkenet. For det er noget, der skal plukkes hver dag. Og det samme med squash og sådan noget. Okay. Det skal vi også snart have sået. Det er jo også varmt til dem. Ja. Men vi kan lave en række her. Og I kan se, der er lige til to rækker bønner der. Og så slutter vi bare derhenne, fordi
når, som jeg sagde, man skal gå og plukke dem hver dag, så gider man ikke at løbe op og ned af rækkerne. Så er det meget rart at holde sig lige i nærheden, så man kan hygge sig med det. Er der nogle ting, man skal huske, når man skal så bønner? Er der noget specielt? Jeg kan se her, ja, at de skal ned i 5 cm dybde. Der er en meget vigtig ting, og det er, at de er utrolig kuldefølsomme. Ja. Og det vil sige, at det kan man roligt vente med til grundlovsdag. Altså, nu kan vi ikke vente, fordi nu er det varmt, ikke? Ja. Men vi kan så de første hold nu. Ja. Går det, så er det fint. Men altså 1. juni måned, det er meget godt. Det er fint med bønner, ja. Og det er noget af det, man skal vente med. Det samme med rødbeder. Altså, det er noget, man kan så i flere hold. Det er ikke noget, der haster vildt med dem. De kan godt lide noget varme. Og hvis de ligger i jorden der, uden der sker noget, eller de måske begynder at rådne, fordi de har det for koldt, så kan man jo ærge sig over, man har sået dem. Så jeg siger igen, I kan stille og roligt vente med bønnerne. Og der er jo bønner i fryseren stadigvæk. Måske. Se, det her, nu jævner jeg bare lige lidt på det, ikke også? I kan se, vi har lige fræset det for nylig. Så er den her fine grøngødning, der ligger dernede. Det er ikke helt formodet endnu. Nå, men vi skal jo en snor i, Henrik. Ja. Vi skal lige markere, hvor rækken er, ja. Fordi når man skal luge bagefter, og så lige løbe hurtigt ned ad rækken med sit hakkejern, så er det ret, den er lige. Okay, skal vi bruge snoren for gulderødderne? Jamen, det kan vi fint. Tager så rammer jeg ned i den anden, ja. Vi tager den her fra løgnen, fordi der kan vi tydeligt se, hvor rækken er. Så den har vi egentlig ikke brug for mere. Ja, okay. Skal lige have strammet den en gang. Kan hun få den i? Okay. Der. Fint nok. Nu bønnefrø, de er jo meget store. Ja, jeg har åbnet posen herinde. Og så vi laver en god solid række. Er noget mere dybde på. Ja, der står her 5 cm i dybden og 10 cm mellem rækkerne. Nej, 10 cm mellem planterne og 40 cm mellem rækkerne. Yes. Så vi laver sådan en rille her på en 10 cm. Det er jo bare at tage ved. Og der er så meget. Der er så mange, der snakker om, at man skal være kondibevidst i det daglige. Så bare tage fat i haveredskaberne. Det giver dejlig motion. Er det ikke rigtigt, Henriette? Jo, men det kan man jo se på dig, Henrik. Der er jo ikke et gram fedt. Du render rundt herude, mens vi andre sidder inde. Du kan da komme ud, og så kan vi lave nogle optagelser med dig også, hvor du rigtig går og river. Ja, det kunne du sikkert godt tænke. Det vil jeg også gerne. Det var dem til dig. Ja. Det var solsikkerne, ja. Og du sagde 10 cm mellem planterne, okay? Ja. Se, det er jo nogle vældig store nogen. Det er lige før, vi kunne lave mad af dem jo. Ja, det kunne vi sagtens. Og de er selvfølgelig ikke bajs eller noget, når det er økologiske frø. Og man kan også godt, hvis man køber sådan et kilo brune bønner, så nogen, det har vi faktisk prøvet herude. Med den her gode, varme, sorte jord, som I kan se, der kan meget varmekrævende ting også vokse. Og vi har læbælte derovre med piletræer. Det vil sige, at den krog her, den er virkelig varm. Ja. Desværre så er der måske kun halvdelen af frøen, der spirer. Se, det går altså lidt mere langsomt end med såmaskinen før. På den anden side, så kan man jo hygge sig med det, hele familien. Og så kan man jo sidde og putte frøene i her. Og så glæde sig til den dejlige mad, man skal lave af det bagefter. Det her, det er jo altså også noget, der giver god motion. Det er en god rygøvelse, kan man sige. Det var ikke noget, der rørte de gamle, men i vore dage, der bevæger folk sig ikke så meget, som man gjorde før i tiden. Det tror jeg i hvert fald ikke. Så der er vi lidt skrøbelige i forhold til havearbejde. Det er typisk, folk sidder og ømmer sig bagefter jo. Jeg har været i haven hele dagen. Ja, og der kan man så sige, at man skal selvfølgelig lytte til de advarselssignaler, man får fra sin ryg og sin krop i det hele taget. Men altså, jeg tror, det er meget godt at få ondt i musklerne i ryggen for eksempel. Så kan man jo mærke, at de bliver trænet op. Ømhed, det er jo kun fordi, de bliver brugt. Ja. Nu er det lidt vodt. Så er jeg også ved at sige tak for i dag, Henrik, når jeg har set, hvordan du dækker dem til. Ja, vi skal bare
have dækket dem. Og ligesom jeg gjorde med gulerødderne derovre. Altså, vi dækker ikke det hele jævnt til. Nej. Det er meget godt, der er en lille fure i jorden stadigvæk. Okay. Og skulle det så blive tørt i 14 dage, så tager vi lige fra den ene side der. Yes. Hvis det tørt i 14 dage, så kan man vande i selve rillen, så man ikke vander imellem rækkerne. Der har vi ukrudtet. Ja. Vi er kommet dertil. Ej, jeg tror lige, jeg lægger lidt fra den anden side også. Stille og roligt. Du gør det jo meget løst og gelinde, det kan jeg godt se. Det er faktisk det hurtigste. Ja. Altså, hvis jeg står og bruger kræfter på at stoppe derned. Nu skal I se her. Hvis I lige tager kameraet op i enden her. Den yderste plante herude i hjørnet, ikke også? Skulle det gerne kunne blive, men det er et frø. Og nu kommer skovduerne og opdager det frø. Og de er jo altså ikke dummere, end de kan se, der er en række. Det vil sige, de ser et frø der, de ser et frø der, og så roder de hele rækken op. Mm. Derfor er det meget godt, som jeg sagde før, hvis man er et par stykker om det, så kan man da lige gå og sige, hovsat, du glemte vist at dække ordentligt her for inden, ikke? Så bliver det gjort ordentligt. Godt. Tak for i dag, Henrik.